Et eksempel på, hvad vi arbejder med i erhvervsjura, kunne være bloggere. Altså dem, der blogger på eksempelvis Instagram, får tilsendt en creme eller et produkt eller noget andet, som de så gør reklame for via social media. Det får de enten gratis, eller de bliver decideret betalt for at lægge det ud. Så kigger vi på, hvad for nogle regler er det, så de skal overholde. Altså hvad skal de gøre opmærksom på skrift eller tale, for at de har tilkendegjort tydeligt nok, at det her det er altså sponseret materiale. Der tager vi udgangspunkt i virkelige cases og kigger på, jamen, har den her blogger overholdt reglerne eller ej? Og hvad skulle hun eventuelt have gjort anderledes for så at overholde reglerne?